Siger du, der er 7 i? Der er 7 pil. Og så putter jeg 7 ting indeni. Det er ikke afgørende, hvad det er for 7 ting. Men 7 ting. En for hver af de 7 dødssynder. Og i og med, at jeg så fængsler dem inde i rangen, så bliver barnet beskyttet. Men nu her næste efter, for at det er rigtigt til at have med at gøre, så kommer jeg så op og stå. Ja. Fordi det fylder lidt. I middelalderen havde vi ingen lommer. Så derfor har vi alting hængende i bæltet, ikke også? Pilen her er også en gammel lægeplante, så hvis det barn, der får rangen, tykker i den for ondt ved tænder, så krasser det selvfølgelig, krasser den jo lidt i gummerne, hvor det klør. Men lige under barken, der sidder der stof, som hedder salicylsyre, som frigives lige så langsomt og har smertestillende og beroligende effekt. Det er det stof, der er beroligende i kamillete, men også det, der danner grundlag for acetylsalicylsyre, nikotinamyl og albyl og sådan nogle ting der. Men der er det kombineret med et kemisk stof, der hedder acetyl. Så på den her måde har det ikke nogen bivirkninger for barnet? Nej, altså det er også det er små mængder. Ja, man har brugt pileafkog som smertestillende siden oldtiden. Man kan faktisk se, hvis man nu læser Hulebjørnens Klan, Ayla bruger pileafkog som smertestillende. Gud, hvor går det stærkt. Ja, jeg har også prøvet det før. Det går meget stærkt. Det er sådan snue. Ja. Nu er hun lige faktisk blevet færdig. Jo. Men nu skal jeg jo huske at putte de 7 ting i, der symboliserer dødssynderne. Ja. Og det er jo vigtigt at være helt sikker på, at det er 7. Nu putter jeg sten i, fordi det er til at finde rundt omkring, ikke også? Men det kunne være 7 nødder, eller 7 sneglehuse, eller et eller andet. Men det skal være noget, som ikke går i stykker og bliver til 8, vel? Ja, jo. Det har jeg jo som egentlig ikke tænkt på, men ja, det skal det jo. Men det er tallet 7, der har betydning. Det er ikke stenene eller nødderne som sådan. Man skal selvfølgelig huske, hvis man giver den til et barn, at man skal stoppe dem i at tykke i rammen, inden de når ind til stenen. Ja, ja. Ja, så Men der ligger jo mange timer bag, før man kommer til at kan flette en rangle på den her tid. Det er jo ikke noget, man lærer fra dag til anden. Men og så laver jeg sådan en lille tut på, fordi så er det nemmere for barnet at komme til at tykke. Det er sådan et alternativ til violrød. Jeg kender ikke violrød. Det er sådan noget, man kan købe i helsekost til, når man begynder at få tænder. Okay. Og det. Ja. Altså, jeg giver ikke nogen garanti for effekten og sådan nogle ting der, men altså, det er en lægeplante, og stoffet er i planten. Pilen hedder faktisk Salix. Og det er det overordnede navn, og der er salicylsyren. Men man skal kende materialet forholdsvis godt, inden man når hertil. Ja.
Ej, hvor er den fin.